Cirka 33% af Danmarks befolkning ikke har besluttet sig før i allersidste øjeblik under en valgkamp. Det er jer, der havde fingeren op til sidst. Det er jer, der skal være på vagt. For de vil stenhårdt gå efter jer. De vil kontakte jer via Facebook. De har fået alle algoritmerne på plads allerede på forhånd. Og de vil lave nogle individuelle budskaber til jer for at få jer over på deres hold. Fordi det her valg, ligesom så mange andre valg i Danmark, bliver afgjort af tvivlerne. Altså dem, der har besluttet sig, de er ligegyldige. Altså I skifter formentlig ikke mening, med mindre at Lars Løkke falder ned af stolen, eller med nogle bøvser, eller sådan et eller andet. Så det er den anden gruppe. Og vi vil se den her gang endnu skarpere end nogensinde før et forsøg på at gå meget personligt til jer, og henvende sig til jer med en meget, meget personlig kampagne. Det er, i virkeligheden, så vil min forudsigelse helt stilfærdigt være, at det vil de store dueller i Danmarks Radio på TV2, som vi altid plejer at følge, de vil betyde meget mindre end det, der kommer til at foregå på Facebook. Fordi på Facebook, der vil man vil kende, men vi kender jo jeres vaner. Altså, jeg kender jer også, som jeg ikke har mødt jer før i aften. For vi ved, hvad I laver. Vi ved, hvad I gør på nettet. Da vi lavede den her papiravis, der var det sådan noget med lidt at stikke fingrene op i luften, og så håbe på, at man ramte noget, som vi synes var interessant. Og så en uge senere, så fik man salgstallet, så kan man se, at det var måske skide godt, eller det var ikke helt så godt. I dag, der er det jo hver eneste gang, I er inde, både på Facebook eller på en mediesite, så sætter I et stempel på, hvad I gør, hvad I laver. Og derfor vil de politiske partier, de har været inde og helt præcist pille jer ud, finde ud af, hvad I gør, hvad I laver, hvad I har lyst til, at de skal henvende sig til jer på, og så vil de sende nogle budskaber til jer, som vil gøre det. Og det er jo ikke, man kan jo ikke sige, at det er forkert. Det er måske bare meget rart at vide. Fordi det, jeg egentlig dybest set synes er måske det største problem omkring det, der foregår, det er, at der i virkeligheden ligner de jo hinanden alle sammen. Altså, vi kan jo tage stort set fra Enhedslisten og et par andre, kan vi måske godt lige udelukke. Ikke? Men ellers så er det jo mere eller mindre det samme, det hele. Og derfor er det jo, hvem kan vi bedst lide? Kan vi bedst lide Mette Frederiksen, eller kan vi bedst lide Lars Løkke? Det vil endnu en gang komme til at blive det. Rollen for sådan et medie, det skal så lige blive min sidste ord her, det er, jeg må desværre sige, at dem, vi har liggende hernede nu, ikke Ekstrabladet, men dem, vi har liggende hernede nu, er i hvert fald en eller to af dem vil være ude af markedet som papiravis inden for 2 år fra nu af. Så er der selvfølgelig hele netdelen, og grunden til, at jeg stadigvæk står her, fordi man skal lige huske på en ting, da jeg blev chefredaktør på Ekstrabladet for snart 12 år siden, der havde Ekstrabladet et oplag på 90.000. Og jeg kan godt afsløre for jer, at det ikke er helt lige så stort i dag. Det er faktisk ret meget mindre. Det er i øjeblikket omkring 25.000 for papiravisen. Men grunden til, at det jo går godt, det er jo hele den digitale side, hvor mere end 1 million danskere hver eneste dag er forbi Ekstrabladets hjemmeside for at se, hvad det er, vi laver. Og det må jo være sådan, at hvis vi ikke skal ende med, at der kun er f.eks. Danmarks Radio og nogle få andre medier i det her land, så er det jo enormt vigtigt, at også de private medier stadigvæk vil være i stand til at lave kritisk god journalistik. For det er, undskyld mig, kun gennem den kritiske journalistik, vi for alvor får at vide, hvad det er, der foregår i det her samfund. Og derfor har journalistikken aldrig, efter min mening, været vigtigere, end den er i øjeblikket. Det har aldrig været vigtigere, at der er nogen, som kontrollerer en magt, som er blevet meget mere omsluttende omkring sig selv, og som er blevet meget dygtigere til at stikke jer blå i øjnene på, hvordan magten i det her land udøves. Og så vil jeg så bare slutte med en anekdote til allersidst. Nu er det jo ikke sådan, jeg står og siger, at I kun må læse Ekstrabladet. Altså, I må godt høre lokalradioen over os. Men heller ikke det. Altså, så vil jeg ikke have det. Altså, jeg er til et andet arrangement, jeg var til for en hel del år siden. Så kom der en ældre dame op til mig efter mit oplæg, og så sagde hun til mig, Poul Madsen, jeg vil gerne have lov til at rose dig for din avis. Så bliver man jo glad. Altså, man vil gerne have ros alle sammen. Ikke? Så siger hun, i 60 år har jeg kun holdt Ekstrabladet. Jeg har ikke læst andre aviser, jeg har ikke set fjernsyn, jeg har ikke hørt radio, jeg har overhovedet ikke haft andre medier. Og så tænkte jeg bare, fuck mand,
Hvordan turde hun overhovedet komme ud for en dør, når hun kun havde læst ekstra bladet? Tak fordi du kom.